Hey Paco, Hey. tak fordi du vil gøre det her. Sgu fedt. Selv tak. Selv tak. Klasse. Nej, men kan du ikke starte med lige at fortælle lige hurtigt kort, hvad din virksomhed laver, og ja, hvem I er, sådan helt generelt? Jo, jamen som sagt, jeg hedder Paco, og jeg har et e-mail marketing agency, hvor vi hjælper e-commerce brands med at vækste igennem e-mail markedsføring. Vi har både kunder i Danmark, og så lidt i EU, og så lidt uden for EU. Så ja, mit team på 5 mand. Ja, okay, fedt. Og I har haft kigget lidt på automatisationer af processer, sådan lidt forskelligt, ved jeg. Hvad er det helt konkret, I har fået lavet hos os? Ja, altså vi havde søgt et par forskellige løsninger, men vil gerne have noget til ligesom, at vi kunne automatisere den måde, vi rapporterer til vores kunder på i Klaviyo. Fordi at inden vi indgik i samarbejdet, jamen, så gjorde jeg det helt manuelt i forhold til at finde alle de her KPI'er og alle de her metrics, vi ligesom gerne ville måle på. Og det brugte jeg ret lang tid på, så nu har vi fået det hele automatiseret, så at kunderne får de her automatiske rapporter, så jeg ikke selv skal bruge en masse tid på at gå ind og kigge frem og tilbage og det hele. Ikke? Ja, og hvad er det lige præcis Klaviyo det er? Klaviyo, det er et e-mail marketing tool, som vi bruger til ligesom at sende nyhedsbreve og kampagner ud. Ja. Så det er jeres, kan man sige, CRM-system, som I bruger til jeres kunder, ikke? Jo, lige præcis. Lige præcis. Fedt. Okay. Jamen, så det store spørgsmål, Paco. Hvor meget har det sparet jer for? Cirka lad os bare tage på ugebasis, hvis du selv skulle sige det. Ja, der spares altså rigtig meget tid, fordi at den måde, vi arbejder med rapportering til vores kunder på, at vi plejer en gang om ugen ligesom at lave sådan fuld rapportering i forhold til, hvor mange kampagner vi sender ud, hvor mange e-mails er der sendt ud, og hvordan ser det ud med det hele. Og det bruger jeg måske gennemsnitligt på en time per kunde, og vi har 14 kunder, så det er 14 timer om ugen. Og så på månedsbasis, så sender vi så en lidt længere rapport, som er lidt længere, som der måske tager 2 timer per kunde, så altså alt i alt har vi sparet enormt meget tid, som gør, at jeg kan fokusere på andre aspekter i vores forretning. Så det er super fedt. Det er godt at høre. Det er virkelig en besparelse. Det er jo 2 hele arbejdsdage nærmest om ugen, som I jeres virksomhed I sparer væk på en medarbejder, ikke? Jo. Ja, det er sgu fedt. Hvis nu at lad os sige, du står inden du begynder at automatisere, vil du have nogle gode råd, eller vil du dele nogle tanker med nogen, hvis der overvejer at skulle starte på at få automatiseret det? Er det nogle ting, du sådan vil give videre? Ja, jeg vil sige, inden vi ligesom indgik samarbejdet, var det ikke fordi, jeg selv havde gjort mig sådan de største tanker omkring det, fordi at personligt, der forstår jeg ikke selv særlig meget sådan automatisering, men vidste egentlig godt, at det kunne skabe en eller anden form for værdi. Så jeg vil helt klart anbefale til alle, i hvert fald prøve at undersøge det fra en start, hvor meget giver det mening, og hvad kan man ligesom få automatiseret i sin forretning. Fordi i vores tilfælde, jamen, der har vi jo sparet ret meget tid, som jeg så kan bruge på andre ting i forretningen. Så undersøge mulighederne, og i hvert fald ikke være indlukket i forhold til at prøve at undersøge det, fordi man kan spare ret meget tid, man kan bruge på andre ting. Det er sgu fedt. Klasse, Paco. Tusind tak for din tid. Tak for snakken. Selv tak. Snakkes. Hej.